Velkommen til vores screencast om regnskoven. Vores indholdsfortegnelse lyder, hvad er regnskov og orkideen, og hvordan den har lystilgængelighed, næringssalte, stor regnmængde og udtørring og formering og beskyttelse. Hvad er regnskov? Klima. Regnskov findes i subtropiske og tempererede egne. Her falder mere end 2 meter regn årligt, og gennemsnitstemperaturen er mellem 24 og 28 grader. Solen står højt på himlen, så der er større indstråling per areal end på højere breddegrader. Planterne har særlig gode vækstbetingelser og kan hvert år danne ca. 22 ton ny plantemasse per hektar. Danske bøgeskove har produceret omkring 12 ton tørstof per hektar. Regnskovene har en stor betydning for klimaet, da træerne optager meget CO2. Udbredelse. Regnskoven dannes i områder med masser af nedbør hele året, ellers kan dets planter og træer ikke overleve. Men der skal også være varmt og en del sol til træerne kan optage sollys. De største regnskove ligger i Sydøstasien og Syd- og Mellemamerika og er mere end 60 millioner år gamle. Særlige biologiske forhold. Regnskove kan gå over i semisteds og løvfældende regnskov, hvis der er nedbør. Hvis der er nedbøren bliver mindre, eller tørretiden bliver længere, eller det bliver fyldigere. Dette ses oftest op ad bjergsider, langs floder og i andre vådområder. Man anslår, at mere end halvdelen af alle planter og dyrearter findes i de tropiske regnskove. Orkideen, eller Orchidacea, som den så pænt hedder på latin. Lystilgængelighed. Hvordan finder planten lys, og hvor meget lys skal planten bruge? Orkideen lever oppe i træerne, enten ved at vedhæfte sig på stammen eller oven på grenene i lommer mellem grenene. Det gør den, fordi at skovbunden er der for lidt lys, så den har en fordel ved at vokse op i træerne. Planter, som vokser på den måde, og som ikke suger næring ud af den plante, de gror på, kaldes for epifyter. Ulempen ved, at de er oppe i træerne, er, at den har en mangel på vand og næringsstoffer. Orkideerne har dog tilpasset sig dette ved at lave luftrødder, der kan suge vand og næringsstoffer til sig som en svamp. Næringssalte. Som sagt lever orkideen i en nitrogenfattig område. Derfor har den det, der hedder mykorrhiza, som er en svamp, som lever på rødderne. Og det er de rødder, som ligger ud i luften. De gror så, og så optager de næring fra luften. Denne næring henter den fra luften. Orkideerne kan gøre det fra en symbiose, den har med mykorrhizaen. Mykorrhizaen er en svampart, som går på planternes rødder, eller hvor de både så får næring, og planten samtidig giver, eller hvor at mykorrhizaen samtidig giver planten næring igen, og planten giver mykorrhizaen næring. Det er derfor, at planterødder hænger frit flyvende i luften, så mykorrhizaen kan tage næring fra luften. Planten har også en anden art af mykorrhiza, der lever på sig, som hedder ektomykorrhiza. Den bruger denne svampetype til at danne et beskyttende skjold omkring dens frithængende rødder. Den bruger ligesom de fleste andre planter fotosyntesen som sin primære måde at sørge for næring, hvor den tager vand og næringsstoffer gennem rødderne, carbondioxid fra atmosfæren, sollys gennem chloroplast, hvor den opbruger energien til at skabe glukose fra ATP. Stor regnmængde. Orkideerne skal altid have det fugtigt omkring sig, og derfor passer den godt ind i regnskov. Store regnmængder er nødvendigt for dens liv eller for dens trivsel, men den skal ikke udsættes for meget vand, da den let kan drukne. Udtørring. Orkideerne har en risiko for udtørring, da den er oppe i grenene, hvor der er lys og vind. Men orkideen har dog reservenæring og vand, som opbevares i pæreformede knolde eller pseudobulber, der sidder ved grunden af stænglerne i fortsættelse af rødderne. Formering. Orkideerne kan formeres ved frøformering. Det er der, hvor der lever en svamp på orkideens rødder. Hvis svampen ikke er til stede ud frøets spiring, mislykkes spiringen. I naturen udføres der også bestøvning af orkideblomsterne af insekter, især sommerfugle samt fugle og kolibrier. For enkelte arters vedkommende er der tale om selvbestøvning. Der er mellem 21.000 og 26.000 arter af orkideer i verden, så vidt det vides. Formeringen kan så pænt ses på det billede, vi har her, at den har frøene inde i
de stængler, den har inde i blomsten, hvor det så er, at ved hjælp af svampen, at den så kan spire igen og fungere sig. Beskyttelse. Orkideen har ingen beskyttelse, da det er en blomst. Den kan ikke beskytte sig mod angreb, men fordi den er så god til at sprede sine frø, sikrer den sig, at den ikke bliver udryddet fra et område. Den bruger dog ektomykorrhizaen, som jeg nævnte tidligere, til at beskytte rødderne, men orkideen er en overfladeplante, som kan leve næsten overalt. Vi har endda omkring 32 arter i Danmark.